Nukleotid er byggestenen til DNA, der består af en base. I dette tilfælde har man givet guanin. Der findes 4 baser, som hedder adenin, cytosin, thymin og guanin. Hvor adenin og thymin kan parre med hinanden, og cytosin og guanin kan sætte sammen, som vi kan se her på billedet. Udover det, så består den også af fosfat, som vi kan se her, og sukker, deoxyribose. Ja. Først skal DNA-strengene i den naturlige replikation spaltes op til 2 enkeltstrengede strenge ved hjælp af DNA-helikasen, som er et enzym, i modsætning til PCR, hvor DNA spaltes ved at blive opvarmet i hydrogenbindinger, hvor de så bliver brudt op. I den naturlige replikation optræder en primer, som er et lille kort, det vil sige dem her, som et lille kort æggestrenget stykke DNA, der er nødvendigt for at få polymerasen til at binde sig og starte på nukleotidopbygningen. Men den bliver så sætter sig på polymerasen, så den kan tage fat. Så kommer enzymet DNA-polymerasen, som vi kan se her. Og den sætter sig på nukleotiderne på de enkeltstrengede stykke DNA, så den kan blive til DNA. Men altså når den så sætter sig på nukleotiderne på den åbne skabelonstreng, som er her. Men ligase limer så nu de stykker af nyopbygget DNA sammen, fordi der skal opbygges nukleotider i den specielle retning, hvor DNA-strengene kopieres fra primer i retning af 5 til 3, som vi kan se her, fra 5 til 3. Her. Ligase binder så stumperne af den nyopbyggede DNA sammen, så man kan få en lang DNA-streng som resultat. Dog 3 fosfat og 1 sukker, deoxyribose frem til nukleotiderne. Kan vi stoppe? Ligase binder så stumperne af den nyopbyggede DNA sammen, så den kan få en lang DNA-streng som resultat. Nukleotiderne, der bygger DNA'et op, skal bruge 1 fosfat og 1 sukker, deoxyribose til at blive bygget op. Der kommer dog 3 fosfat og 1 sukker, deoxyribose frem til nukleotider. De 2 fosfat bliver så fraspaltet, det vil sige klippet væk fra hinanden, og det får man energi ud af. Energien er lagret imellem fosfatbindingerne, og nukleotidet får tilført nogle energi ved at spalte de 2 fosfat af. Den skal så bruge energien til at komme ned og binde sig til skabelonstrengen. Okay. Hvad er dideoxyribose, som vi ser heroppe? I dideoxyribose, der er der, i deoxyribose, som vi ser heroppe, er der både oxygen og hydrogen i 3'enden. Hvorimod i dideoxyribose, som vi ser hernede, er der kun hydrogen i 3'enden. Manglen af oxygen i 3'enden hos dideoxyribose gør, at man ikke kan bygge videre på nukleotid, hvor dideoxyribose danner sig sammen med basen og fosfaten. Dideoxyribose 3'enden med hydrogenmolekylet i virker som en stopklods, så der ikke kan binde sig et nyt nukleotid på dideoxyribosen. Formålet med sekventering. Formålet med sekventering er at kende den bestemte baserækkefølge i et DNA-stykke, altså en sekvens. Det kan så bruges til at analysere et gen. Hvis man har noget DNA, og man gerne vil vide, hvad der står på strengen, så laver man sekventering. Man kan så finde ud af, hvilke stykker der koder for hvad, og finde ud af, eller kende sygdomme, stamtræ, øjenfarve, mutationer, undersøge evolution med mere.
Vi bruger Sanger-metoden, hvor man har en ukendt DNA-streng, altså man kender ingen base på strengen. Man opformerer sekvensen 4 gange, som gøres via PCR. Man putter det i 4 glas, hvor man tilføjer dideoxynukleotider. Det her det er så dideoxyribose, et dideoxynukleotid bestående af det her sammen en base og fosfat. Der er 4 forskellige dideoxynukleotider til henholdsvis adenin, guanin, thymin og cytosin. Hvis den lille klump DNA kommer ned i dideoxyadenin, som vi har her i glas nummer A, vil nukleotider begynde at forme sig på den enkeltstrengede DNA. Der kan nu danne sig enten nogle meget korte, lange mellemnavne, eller alt indimellem DNA-stykker. Da hver gang der på vores DNA-streng optræder et thyminnukleotid, sætter sig enten et normalt thyminnukleotid eller et deoxythyminnukleotid på den enkeltstrengede DNA-streng. Og da der så ikke er noget oxygen i deoxythyminnukleotidet, kan der ikke blive bygget videre på den DNA-streng. Den stopper altså der og bliver for eksempel til en kort DNA-streng, som vi ser heroppe. Afgørende er altså, hvornår der kommer et dideoxynukleotid på, da udspillet af henholdsvis korte og lange strenge viser os, hvad der står på DNA-strengen. Heroppe har vi altså et kort lille stykke DNA, hvor at deoxythymin har sat sig på overfor en adeninbase efter kort tid, hvorimod hernede har vi en længere DNA-streng, fordi at der her er nogle normale thyminnukleotider, der har sat sig over for adeninbaserne, hvorimod at der her til sidst er et deoxythyminnukleotid, der har sat sig på DNA-strengen over for adeninbasen og har altså dannet et længere stykke DNA. For at aflæse DNA-strengen putter man samtlige DNA-strenge dannet med deoxynukleotiderne i elektroforese, som vi så ser her, der skal forestille et elektroforesekar. Man aflæser dermed i elektroforesekaret, at den streng, der slutter for eksempel her, har været i glasset med deoxyadenin og må derfor slutte med et adeninnukleotid eller et deoxyadeninukleotid, fordi at det netop stopper DNA-strengen. Man kan derfor finde ud af alle længder på DNA ud fra det afsluttende nukleotid, og man kan dermed tage strengene fra en ende af og aflæse de sluttende nukleotider og sammensætte DNA-sekvensen. Så her ser vi, at den første den korteste DNA-streng er den her nede i bunden. Det vil sige, at den første base, vi har på vores DNA-streng, er en adeninbase, så en thymin, så en adenin, så en cytosin, en guanin, en adenin og en thymin. Og dermed har vi så aflæst, hvad der er på den enkelte streng af basen, og vi kan så parre baserne og finde ud af, hvad vores DNA-sekvens er.